gik vi på 1 eller 2. Okay. Etteren, der er cops. Bare blik folk nu. Lige meget, bare pluk det. Bare lige meget med alt det andet pis der. Okay, der er cops på den her. Ikke særlig. Det er lige meget, bare pluk alt, alle du ser, bare lad være med at starte RP, bare skyd. Au. Det synes jeg ikke, vi skal. Nå. Hvad spawner vi? Kavala. Vi skal have noget action, og vi skal have noget... Action, så går vi ud. Blive træt af at samle heroin hele tiden. Ja. Vi går ud og skaffer noget action og dør med den gun der. Ja. Det er det vi gør. Det er det planen er. Fyret løs der. Hvad? Det var fyret løs. Vi starter om 2 minutter. Jeg lægger det i min ting i backpack. Det må være med at skyde færre. What? Ja, lad lige være med at sikre folk. Det må du faktisk heller ikke. Nå, hvad så? Disconnect det jo lige her. Disconnecter du? Der er 2 minutter til restart. Jeg ved ikke om den restarter der. Ikke nu bare din gun i din backpack. Og tag lige skåbet af først. Come with me now. Fuck, det lagger. Take him down. Ikke igen. Vi ses, Ghost. Bum. Hold da kæft. Vi prøver at kigge på en action. Okay, vi skal virkelig være sneaky her. Det er en hacker deroppe. Shh. Wow. Hold det. Fuck. Hvad sker der? Er det en bump? Shit. Det ser grusomt ud der. Det lignede bare, der kom sådan en bazooka-skud. Der kommer en missil. Ja, der kommer missiler. Hold da kæft. Hvad fanden? Hvad har han fået et RPG? Nu skyder han ind i green zone. Så fløj lige en. Jeg tror der er en hacker på. Okay. Shit. Shit. Det er udenfor. Det er udenfor. Fuck, jeg er tæt på det der lige nu. Ja, jeg er på dig. Hvad sker der? Jeg prøver lige lidt. Hvad fanden er det? Ikke noget vi skal være med, I kan så fortælle dig. Ja, jeg er på vej ud. Vi går ind på server 1, gør. Nu kunne jeg også bare vente til i morgen. Mission lost, okay. Nej, nu kommer den jo helt op frisk og alt det der. Okay. Ej, en kom nu. Det beder. Okay, så. Bare en lille smule. Nå, men vi joiner 1 eller 2. Jo. Hvad? Vi ved ikke om meteren den er restarter. Der er 12 inde på. 16. Ja, okay. Hvis der kommer flere ind, så er den restarter.
Det er den. Men der er kops derinde. Og nu er der ikke nogen server fremme med mig. Hold kæft, mand. Tårn op igen. Vi bare dør en tårn. Jeg vil lige, når den kommer frem ved mig. Ja, det er en tårn. Og der er en mand. Jeg er den aller sidste svin, man kan være. Mission accomplished. Er du inde på turen? Den er ikke fremme med mig. Nå jo. Det er det gode net der. Vi spawner kavaler igen. Hvad fuck skete der lige der? Rib alle dem, der lige fik sprunget sine biler der. Vil du købe en gun? Vil du købe en gun? Vil du købe en gun? Kommer du ind? Nu kommer nogle server til mig, så kommer jeg. Jo. Løb mod muren. Nå. Hey, vil du købe en gun? Den er billig. Det er en PW 2000. Den er automatisk. Nej. Det er en automatisk. Kommer du ind? Ja, ja. Hey, der er der med backpack. Der, stop. Vil du have en gun? Ja. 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 Hvor mange penge har du?
Så gavmild, ja. Hvad? Jeg har ikke flere. Jeg havde bare den der i overskud. Jeg har den på. Ja, det ved jeg godt. Er du lige begyndt på serveren, eller hvad? Hvor gammel er du? Har du TS? Meld Engel, hvad er koden til vores... Rygeskur. Ja. AB123. Prøv at gå ned i Landlægs Rygeskur, det er nede i donatorrum. Og koden den er AB123. Come with me now. Come with me now. Er du inde? Nice. Hey bro. Hvad? Can I get money please? Hvad hedder det? Ja, inde på Armas TS, ikke? Så går ned i donator. Nå, som ham der. Jeg sidder på Skype med nogle venner lige nu. Nå, er I med i gang? Hej, dreng. Hej. Hvad så? Hvad hedder du på Skype bro? Så kan vi invitere dig hvis der. Nej tak. Nå okay. Du kan bare lige høre, hvad du vil. Jeg har nu 45 max. Nå, Mhm. hvor nej, drengene med det store guns. Det var en dejlig stor lys stemme. Tu tak. Må jeg lige se din gun? Du kan du bare kigge. Hey, drop lige de der. Skulle jeg ikke lige her. Jo, Den kom er nu. lækker. Ej, hvad det var. Endelig lidt. Nogen der Ja, donerer du nogle ting, jeg er helt forstår. lige på serveren. Jeg har aldrig Hvad siddet så? herinde. Jeg samler op til en Subaru. Det er en ordentlig splatterpistol, du har købt dig. Jeg synes du ikke. Hold da kæft. Skal lige se, hvor mange der joiner support. Rigtig mange. Jeg er jo support. Godt jo. User left your channel. User was moved out of your channel. You were moved. Nice. Vi står i Kavala. På CO2. Inde i Green Zone. Og lige spawnet. Så begynder vi at blive voldplukket af et eller andet springstof ned. Jeg tror, der er en hacker på igen. Oh my god, tagger på igen, siger du? Ja. Hvad er navnet? Det forstår jeg ikke, men jeg har det på video. Jeg finder det lige. Ja, send det til mig. User left your channel. Håber så har vi fået os ting igen.